Chris, hvor varmt er der her? Jeg tror, der er. Der er over 45 grader i hvert fald. Hvor er vi henne? Vi er på Carl's Junior, midt ude i ingenting. I ørken, ikke? Så er i ørken, vil jeg tro, ja. Lad os se her. Og så er lige pludselig McDonald's og Pizza Hut og mange restauranter. Vi har ikke set noget som helst i mange kilometer. 100. Helt sindssygt. Crazy, mand. Crazy. Der er varmt. Crazy. See you later, dude. Så er vi kommet til Grand Canyon land. Og Chris, hvad synes du om det? Jeg synes det er meget fedt, men jeg synes det er lidt træls, folk de tager mine idéer med billeder og sådan noget. Med at stå på stenen? Ja. Ej, det er fandme flot her. Det er sådan, de hopper. Små japaner eller kinesere. Ja, og helt nede i bunden dernede, der skulle vi faktisk være nede. Men på grund af strømsvigt i Williams fik vi aldrig købt en billet dertil. Nej, det er rigtigt. Så det valgte vi ikke at gøre. Snakker der også om snefald eller noget? Ja, snefald. Ja, det kunne være lidt uforudsigeligt snefald. Pludselig snefald. Måske man lige skal vende kameraet om en gang og lige se, hvordan folk kommer hertil. Ja. Chris. Eventuelt. Jeg også vende mig lige en gang. Vi kan zoome lidt ind på det, hvordan folk kommer til. Og går herfra igen. Se monumentet derovre på Matters Point. Yes. Det er sgu ok. Hvad skal vi så nu, Chris? Jamen lige om lidt, der sætter vi så i vores store, fede Tahoe igen. Så kører vi videre til Flagstaff og videre ned gennem Pasadena, hvad hedder det ikke? Nej, Sedona. Sedona, ja. Og så videre til Glendale, hvor vi lige snupper det endnu et outlet. Inden vi skal se amerikansk fodbold i morgen. Og det blev så kodet her fra Grand Canyon 2011 på den 10. september. Lillebrors fødselsdag. Og hvem har vi snakket med her i Grand Canyon? Det er kamerafører Kim. Og vi snakker med nogle danskere. Det er rigtigt. De var nede fra vores Sønderjylland dernede. Så moin til dem. Og så der er hul i min hæl. Det går ondt. Skal vi sige farvel herfra? Ja. Så er vi skal komme til baseball, Chris. Vi har mødt på Frederikshavn. Herrenbo. Frederikshavn? Fantastisk field. Det er faktisk helt rigtigt. Født i Esbjerg. Jeg har over hele. Jeg har også boet i Valby og Roskilde engang, så jeg har været over hele landet. Hvad han laver med sand og noget? Jamen det skal være... Okay, det kan jeg ikke lige forstå. Men han vil tegne eller noget, eller er det kunst? Det kan da godt være, det er kunst. Jeg må hellere være med at zoome ind i dag på min film.